det jeg bedst kunne lide af alle de scener, vi havde, det er en scene, vi lavede i dag, hvor vi skulle sidde ved et bord i en restaurant, en falsk en. Og så skulle vi sidde og spise en hotdog, men det er ikke en hotdog. Og så skal jeg sige, at det ikke er en hotdog, så skal min filmfar sige, at jo, det er en hotdog. Jeg hedder August Christian, og jeg er 7 år, og jeg kan rigtig godt lide at være den her rolle August. Jeg hedder Flora Augusta, og jeg er 9 år, og jeg spiller Chloe, og jeg kan også godt lide at være den her rolle. Jeg mødte Flora lørdag, og vi startede mandag, tror jeg. Det har været svært at finde en, der kunne det, som hun skal kunne, fordi hun har en stor rolle. Hun har en meget stor rolle, og vi har bare været... Og hun skal lave nogle sammenbrud, og hun skal fandme lave nogle svære ting, altså. Altså, hvis det var en boksenskuespiller, ville hun også tænke, den her, den bliver... Det er en svær rolle. Den er fandme svær. Og August, han er jo bare en lille sød fis, der bare har krudt i røven, men som også er virkelig god til at høre efter og sige nogle replikker, når han skal og sådan noget. Sådan meget artigt. De har haft det mega hyggeligt sammen. Oplevelsen, den er ligesom sluttet nu. Og alle de gange, man har været i Sverige, man har skulle tage scenerne op. Og så alle menneskene og hele selskabet. Det er rigtig trist, at det slutter.